Søren Christensen, sidste søndag tabte vi 3-0 til FC Fredericia. For en mand, der brænder så meget for Nykøbing FC, som du gør, hvordan er sådan en nederlag så? Ja, det er jo forfærdeligt. Det var en forfærdelig kamp, synes jeg. Vi rammer slet ikke det niveau, som vi gerne vil, og det var hele vejen rundt. Så der er kun én måde at bruge det på, det er at steppe op på søndag. Ja, hvor lang tid går der fra sådan et nederlag indkasseret, til man ligesom tager skeen i den anden hånd og bare får lyst til at komme ud på banen igen og revancere det? Jamen det har man med det samme. Man går bare og venter på, at næste kamp kommer, så man kan komme ud og vise, at man er bedre end det, man lige har præsteret. Men nu har vi selvfølgelig haft en god træningsuge og er ved at forberede sig godt på Thisted, som bliver en anden opgave, så det bliver fedt. Med den kamp i mængde, hvad er det så for en attitude, vi skal forvente, at Nykøbing FC kommer ud med på søndag? Det er selvfølgelig en attitude, der viser, at vi gerne vil vinde, og vi gerne vil revancere os. Det håber jeg, tror jeg bestemt på, vil skinne igen på søndag. Og vi lykkedes med at slå Thisted sidste gang, vi mødte dem med 2-0 i anden spillerunde. Hvad skal lykkes, for vi gentager det? Jamen, vi skal lykkes med vores eget spil og have stor respekt for Thisted. Altså, det var måske en speciel kamp deroppe. Sæsonen var lige startet, og det eneste, man kan se på tabellen, det er, at alle hold er mega lige. Så Thisted har gjort det rigtig godt, og ligger vel også over os i tabellen nu, så dem skal vi bestemt have respekt for. Men vi skal også stole på, at det, vi gør, er det rigtige. Og jeg synes, at der har været masser af positive tegn, hvis man lige ser bort fra i søndags. Så vi skal ikke ryste på hånden, og så skal vi bare videre.